kan første Superliga-kamp nærmer sig. Har den her opstart føltes hård og lang, eller er den fløjet sted? Jeg synes faktisk, den er gået ret hurtigt. Selvfølgelig er der blevet arbejdet hårdt, men jeg synes faktisk, den er gået ret hurtigt. Ej, jeg synes, det er okay. God blandet ting mellem hård træning og bare træning med bold. Det betyder også noget, så vi har ikke kun haft løbeskoene på, vi har også haft fodboldstøvlerne på. Jeg synes, det har været en rigtig fin mix. Kigger vi på den personlige plan, har du haft en god opstart med både mål mod Midtjylland og så HSV i generalprøven. Hvor god en junker er det, vi har med at gøre? Smål på selvtillid og fitness? Forhåbentlig rigtig god. Det er altid lidt noget andet, når vi begynder med sæsonen. Men det er dejligt at kunne få sat nogle point ind i banken i de her træningskampe. Så jeg synes, jeg virker skarp. I sidste testkamp mod HSV, så scorede du hat-trick. Var det den bedste tænkning i generalprøve, du for dit vedkommende? Ja, det tror jeg, at vi alle sammen på hold synes. Ikke kun fordi jeg lavede 3 mål, men jeg tror, at alle sammen synes, det var en klasse præstation over hele linjen. Så det var mod et godt hold, selvom cifrene jo umiddelbart lyder som noget andet. Men det var et stærkt hold, vi mødte. Så det vidner også lidt om, hvor vi står henne. Og det skulle vi gerne kunne se mod Midtjylland også, så det ikke bare er at snakke det hele. Vi har mødt en række stærke modstandere i stedet for at møde måske lavere rangerende hold. Har det givet noget ekstra, at vi møder så stærke hold her nu, hvor vi står nu? Nej, jeg synes, det er dejligt. Man kommer op i tempo med det samme. Det er ikke sådan noget sommerbold, og det giver absolut noget, at man ser, hvor man står henne. Og vi føler alle sammen, at vi kan være med på et niveau, der forhåbentlig gerne skulle være højere end Superligaen. I hvert fald taget i betragtning til sidste kamp. Så jeg synes, at det giver noget absolut, og jeg tror alle sammen her, de vil stå inden for, at vi er ved at være, hvor vi skal være, fysisk og taktisk. Ja, helt sikkert. Jeg har personligt faktisk selv synes, det var rigtig dejligt, at vi har mødt nogle rigtig stærke modstandere. Man får mere ud af dem, at der er meget tempo, og vi ved, at vi skal være klar i de kampe, ellers så får vi en røvfuld. Det har sgu været alt i alt en god oplevelse. Og lørdag går det løs mod Midtjylland. Hvad skal de sidste dage her inden da bruges det? Jeg tror lige, jeg skal have lidt træthed ud af benene for opstarten, men ellers så bare taktisk og få styr på det, så vi er helt klar. Og jeg kan synes allerede i dag, at jeg kan mærke, at folk er klar, så vi går bare og venter.